Hej, Poolviking her. I samarbejde med Swimming Fund skal vi i dag kigge på Aiper trådløse poolrobotter. Aiper er en af de hurtigst voksende producenter af trådløse poolrobotter, og det er der en god grund til. Som intelligent navigation og energibesparende drift, når de er nede i poolen, så er Aiper altså en af de allerbedste mærker. Så lad os kigge på det. Scuba SE er en budgetvenlig trådløs poolrobot. Den kan rengøre op til 80 kvadratmeter. Den har en sugekapacitet på 75 liter i minuttet. Den har en batteritid på 90 minutter og skal kun bruge et enkelt tryk på robotten, og så går den i gang. Robotten den er enkel og brugervenlig, og så har den en filterkapacitet på 2 liter. Den er rigtig god til de mindre pools, så har den lav vægt, og så er prisen også lav. Motoren den er en tand stærkere end konkurrenterne, som har lignende modeller, og det kan både ses og mærkes, når man bruger robotten. Den her lille fine robot, den er ideel til førstegangskøbere, når man er ude at købe pool. Det er en poolrobot, som rengør bunden, og der er ikke alt for meget smart i den. Den kører bare derudad, så den er ideel til havebassinerne. Scuba S1 er en populær all-around model med væg- og vandlinjerengøring, samt det her intelligente WavePath navigation til den prisbevidste poolentusiast. Den kan rengøre op til 150 kvadratmeter. Den har en sugekapacitet på 265 liter i minuttet. Den har en batteritid på 180 minutter, og så kan du styre den via appen med rengøringsprogrammerne, eller bare trykke på knappen og sætte den i gang. Den har et filter på 3,5 liter, og så er der det her lækre Micro Mesh filter, som simpelthen fanger de helt fine partikler. Den rengør både bund, vægge og vandlinje, samt har den også en Eco-mode, som så kan programmeres til at køre hver anden dag, så poolen holdes ren på dage, hvor man ikke er hjemme. WavePath-navigationen gør også, at selve robotten ikke overser nogen steder i poolen, når der gøres rent. Via appen kan du sende robotten udelukkende til at rengøre bunden eller siderne, hvor den også tager vandlinjen, men du kan selvfølgelig også bare sætte robotten til at rengøre hele poolen på én gang. Med den her robot, der er der en god balance mellem prisen og så det, man får for pengene. Der er det her intelligente køremønster, og den er effektiv til almindelige private havepools, og så er den meget let at håndtere. Scuba X1 er en poolrobot med stærkere sugekraft og mere avanceret navigation til større pools og til dig, som gerne vil lige give lidt ekstra for kvalitet. Robotten kan rengøre op til 200 kvadratmeter. Den har en sugekapacitet på 420 liter i minuttet. Så har den en batteritid på 180 minutter, og så kan du så styre alle rengøringsprogrammerne via appen, eller du kan gøre det direkte på robotten. X1 har en 5 liters filterkurv, hvor der også er det her Micro Mesh filter i. Den har kraftige motorer, den har avanceret scanning og navigation, og så er den specielt designet til nedgravede pools. Og så er der mere præcis rengøring med hele 14 sensorer. Herudover kan man via appstyringen styre X1'eren til udelukkende at gøre rent på bunden, på siderne eller vandlinjerne.
Og med den her robot har du også mulighed for at programmere, hvornår den skal gøre rent i poolen. Så med den intelligente navigation gør den simpelthen bare poolen bedre rent, og den håndteres især større pools rigtig, rigtig godt. Så har du en større familiepool, eller måske bare ønsker sådan en rigtig premium kvalitet uden at gå på kompromis, så er X1'eren absolut noget for dig. Aper Eco Surfer. Jamen det er en solcelledrevet overfladeskimmer, der automatisk opsamler blade og snavs og pollen fra vandoverfladen. Surferen er ikke en traditionel poolrobot. Den fungerer som en automatisk skimmer til vandoverfladen, så den kan med fordel bruges på de 3 tidligere viste modeller. Så surferen er altså solcelledrevet, men man kan også lade den op. Så har den en 4 liters kurv, og så er den også appstyret. Derudover er der også en indbygget klordispenser. Så når du er tændt for den, så flyder den selv lige så stille rundt i poolen og gør overfladen ren. Men udover den opsamler blade og insekter og pollen, så undgår den også forhindringer, såsom en poolstige eller et skimmerområde. Men det fede ved den her, det er altså også, at man kan fjernstyre den selv via appen. Så ligger alle bladene i den ene ende af poolen, så kan du bare fjernstyre robotten hen til, hvor det er, og så støvsuge det op i selve filteret. X1 Pro Max er Apers mest avancerede løsning. Det er til poolentusiasten, som vil have hele pakken. Den kan rengøre op til 300 kvadratmeter. Den har en sugekapacitet på 533 liter i minuttet, og så har den en batteritid på 300 minutter. Derudover kan du styre rengøringsprogrammerne via appen, eller du kan gøre det direkte på robotten. Den har en filterkurv på 5 liter, og så er der mulighed for at skifte til det her micromesh filter, og det gør jo så, at så er der mere plads til blade, end der fx er på X1'eren. Så med sine 40 sensorer og AI-baseret navigation, så er der ikke noget, der bliver overladt til tilfældighederne, når den her robot gør rent. Og for at det ikke skal være løgn, første gang man smider robotten ned i poolen, så 3D-scanner den hele poolen. Det er poolstiger, det er eventuelle trapper osv. Alt bliver scannet. Den kan rengøre bunden, den kan rengøre væggene, den kan rengøre vandlinjen, men derudover så kan den også skimme vandoverfladen. Det her, det er en af markedets mest komplette løsninger. Den er simpelthen fantastisk til de her større og komplekse pools, og så har den en rengøringseffektivitet, der er vanvittig. Så det her, det er absolut Apers flagskib, og det er det med god grund. Så hvis du vil have en trådløs poolrobot, som kan det hele, så er det her robotten for dig. Hvis man køber en af de her 5 robotter, så er der ved alle sammen, når man køber dem, sådan en plastikkrog her. Og det er jo for, at man kan sætte det på sin teleskopstang, så man kan løfte robotterne op af vandet, når de kører hen til poolkanten og er færdige. Appstyringen på selve de her Aper poolrobotter. Jamen, selve kommunikationen mellem appen og så poolrobotten, det foregår inden at man kommer robotterne ned i vandet. Men bare roligt, Aper har fremtidssikret robotterne. De er i gang med at udvikle en enhed, som kan komme ned i vandet, som er solcelledrevet, og det betyder så, at når den er i vandet, så kan man godt komme til at kommunikere med poolrobotten, skifte programmer osv., mens den arbejder nede i vandet. Og hvis du kunne lide den her video, så husk lige at trykke like, og så gå ind på min kanal bagefter og abonnere på den, ellers så kommer jeg og teaser din pool. Vi ses.